Hallo, hallo? Jamen, så var satan i med så skål. Hello team. Ja, okay, vi har startet. Yes. Hey mate. Nå, men goddag. Vi spiller lige noget. Jeg optager lige på YouTube. Ja, det var fedt for mig. Ja, hvor mange subs? Ja, jeg har lige 5. Jeg har lige startet sådan for 2 dage siden. Jeg er ikke så lige populær lige nu. Hvad? Han vil blive pro-YouTuber. Nej! Bare sådan normal en. Bare sådan med 2000 subs, det er fint nok. Krig ham. Okay, en midt. En midt i warm-up, vel? Smart. Ja, det er sgu skide smart. Ja. Nå, nu starter vi kraftedeme. Så skal der kraft til at skyde Hvem er du? på. Can you donate your butterfly knife to me, please? Okay. Forstår du ikke engelsk? Nej. Ja. Okay, kan du så ikke lige... Jo, Shadow Daggers. Så kom nu, vi ruller alle sammen, mand. Så lad dig være med at blokke, hvis du synes, vi skal komme ud, smart. Jeg har et diffuse hit på short. Ja. Jeg tænker kun en, der går ben. Fuck. Lad den. Oh my god, jeg dør. Det gør du også, når du bliver gammel. Ja. I'm the beautiful to English. I'm good at English. It's so good. Hold kæft. En short. I'm so good at English. One CT mid, skade 60. Kom så trille. CC, bager. Bager. Hold op, bud. Bager. Rip mig, mand. Jeg er sjovt, du spiller med de sidste sounds. 100, mand. Jeg blev fucking skabet for min M9 doubler. Jeg havde en M9 bounded doubler. Nice. Hold op, bud. Ja. Hvad kan I godt lide? Logitech eller Razer? Logitech. Razer Blue Steamer bedst, vil jeg sige. Altså, jeg er fuld, altså, jeg er fuld chroma tastatur. Jeg er fuld chroma setup. Jeg har et Logitech G102 Pro Tunable Gaming Mouse. Som mus, så har jeg Corsair K70. Så har jeg 2 BenQ. Krille, hold nu kæft. Net. Jeg har et Corsair Møjda GB. Pis, der kommer en DOS. Hvad laver du da? Nej, hvad? Det kan du sgu nok ikke hamle op. Jamen, det gør jeg sgu ikke en ski, du. Det er kun DOS, du. De er rent noobs. Kick. Kick ham. Han er fucking dårlig. Kick ham. Nu synes jeg, vi lige holder grænsen her, du. Jeg sagde nej. Ja, det var satan i mig også, du. Hvem sagde ja? Hvem sagde ja? Hvem var det? Smølfine. Ja, kom. Vi kigger ham. Rolig. Fuck, hvad er det galt? Hvad er det problem, orange? Nå. Jo, vi vinder. Ja. Fuck, jeg lækker. Han Det er gør- 52.
Nice. Kom nu, gul, mand. Ruller ind, mand. Hvad fuck laver du, gul, mand? Fucking blødning, mand. Hold nu din kæft! Hallo, der er en MVP langt, der er en MVP langt. Hvis du skal have... For helvede da, mand. I dør så kraftigt. Nu har du kraftet med kæft i den avlede svin. Jamen, det er da fucking dig, der dør. Skal der. Ja, den gode med dig, du. Vil du have et våben? Faktisk. Ej, jeg har min egen, du. Køb et. Nej, ja, dig vil jeg gerne donere et våben. Og så er du. Meget... Jeg ved det ikke. Hvis du er meget sej, så må du gerne få et sejt våben. Jeg kan jo ikke sige, hvor sej jeg er, men det kommer an på, hvad andre synes om mig. Kom, man, vi ruller alle sammen, mand. Kom, vi ruller short, mand. Gud, giv mig lige din MVP. Der står en der. Her, du er så god. Her, tag den. Jeg ved, du er langt. Du fortjener. Se, du har allerede fået til det. Jeg kom nu, vi ruller ind. Hvad fanden laver du? Du skal fandme ikke så stille og hive din banan, mand. Du skal fandme ikke sted og holde stille, mand, og hive din banan. Altså, prøv lige at kigge den score, som vil kigge mig. Altså, prøv lige at se din score. Ja, altså, jeg vidste ikke, at jeg allerede havde 20 kills. Og jeg var. Optager du? Ja, for satan da. Åh nej. Det er en CSGO-video, du. 2B, tror jeg, nok. Kom, vi går midt. Gul. Nå. Men så går vi B. Tag vi. Nå, så tager jeg den sgu. Vildeste one-way smoke. Nej, det er 2-ways, mand. Jeg kan også godt se dem. Kan du godt skrive? Ja, Er den ikke bare god, den her one-way smoke? Wallah, helt ned. Wallah, så godt, bro. Nu sgu. Ses på grillen. Hvorfor lige mig? Hvorfor mig? Ses på fløjten, mand. Ses på grillen, mand. Det er med skovbrød. Svarer, mand. Molle. Din, Hvem er du egentlig? Never look behind you. hvad? Hvem er du egentlig? Hvad er dit navn? Alexander. Han er en meget Hvor bor du? København. Hvor gammel er du? 13. Nice, man. Det er jeg også, mand. Ved du allerede, at du er bøsse? Nej, desværre. Er det dansker? Hvad? G-test. Okay, hvis man tager gate. Der står... Ja, det er rent. For helvede, der kommer en doors. Så tager AV'en. Der kommer midt. En midt med AV. To midt øverst. Ja. En CC midt skal jeg dreje. Nu har jeg fucking ikke flere mennesker, så hvad skal jeg gøre? Tag noget sodavand. Sindssygt Nej, jeg logisk, tager en mand. fans. Køb en ny park. How is that even Hvad satan, der er en butterfly slaughter. Har danskeren det? Ja. Rush for fanden. Okay, der opstår du så også lige dig selv. Sugar. Godt til dig. Men ja. Det kan jo ske.
Ja, det er nogle danskere. Ja. Nogen, der skal have drop. Okay, sukker, beer and roast beef. Yes, my friend. My friend! Der er ingen af dem, der er rødby. Et job meget bliver spor. Kan du godt lide mit B her? Nå, der fik damn. Rush lang! Når jeg går B. Sammen med 2 andre. Hvem fanden ligger altid bomben deroppe, mand? Er I blødninger eller hvad? Nej, han er skadet til Biers ben. Ja, vi kan fucking have vundet den her, hvis der er en, der har givet fucking... Oscar kick. Ja. Eller... Hvor? 60 HP, mand. 60, mand. Det havde jeg også sagt. Hvad fuck? Jeg tror du... Jeg fortjener det. Det var med- Jamen, det er ikke min... Altså, det er ikke min skyld, at der er nogen, der glemmer bomben. Hallo, alle sammen eco. Nej, men det er din skyld, at du står og gør sådan her. Når det er åbenlyst, at der er en, der står og pikker der. Det har du også gjort. Ja, det vil jeg godt. Det har jeg også gjort. Der er en, der står short med en M4. Han reloader nu. Han reloader. Der kommer en CT. Den kommer nu. Sindssygt wallhack. Nej, jeg kan bare høre det. Jeg er bare Razer Krak 7,1 Chroma. Den er fucking dårlig, jeg har haft den. Ad. Yes, det er fucking godt. Hvorfor synes du, den er dårlig? Fuck it, aim, man. Han er kun 27. Hvorfor er Razer Krak 7,1 Chroma? Hvorfor er den dårlig? Razer. Kan du hellere lide Logitech? Ja, Nej, ja, gider ja. du lige at holde kæft? Ja, det må du virkelig undskylde. Fungerer det Det var ikke? ikke med vilje at forstyrre spil. Undskyld. Væk. Ej, nu køber jeg fucking Galil, mand. Ja, det gør jeg også, men jeg har den der eco, du ved. Jeg laver eco. The fuck? Hvad for noget cancer? Ja, mand. For helvede, mand. Det vil jeg sige, man. Den der Kom nu, vi skal ind og rulle, mand. Nej, vi går short, mand. Short. Jeg troede, vi skulle ind og rulle, Robert. Nå, okay, vi gør da rulle, mand. Nej, kom, vi går short, mand. Vi går short. Jeg sindssygt flash lidt. Hvad fuck laver du, mand? Du skal da arbejde. Hold nu op med, at jeg tror, du er så fucking... Nej, mand. Det hedder, du ved hvad det hedder, nu skal der arbejde. Du ved, nu skal der arbejde. Ja. Jeg synes, du skal træne de der deagle skills der. Jeg ved det. De gik. Sygt sim. Sygt, mand. Sygt skiller. Jeg slår. De har de langsomste reflekser. Sygt. De skal frikse, mand. Ja, sig noget. Hold da kæft, hvor I så snakker, mand. Hvordan fuck kan I ikke træne med krig, men de har de der fucking langsomme reflekser. Prøv at se. Lå. Stå her. Fucking prøv at se. Hvis han zoomer herhen, han zoomer ud, zoomer ind på dig, så skyder han først 3 sekunder efter.
Hold nu kæft med de dårlige undskyldninger. Det må du virkelig undskylde. Vi stopper med det. Ikke dig. Okay. Fucking nar, mand. Okay, Molle, løb og skyd. Fucking slå din hacks fra. Måske var det bare heldigt, men hun så oplever ud. Men lige Molle, er du piger eller drengen? Fucking sker der. Der er en bagfra. Hold kæft. Nice. Der er en til den. Jo, jeg sagde, det var på musik eller nej. The fuck? Kom nu skyder jeg for helvede! Så lidt. Yes, man. Det er sådan, det skal gøres, dreng, man. Så jeg skyder ham for helvede. Fuck, man. Grøn, der skal have som ven, man. 100, man. Har der nogen, der er venner med mig? Ja, 100, man. Ja, Ramrik, vi skal være venner. Vi skal Ja, man. 100 p. Dig der grøn. Hvad hedder du, grøn? Hvad hedder du, grøn? Jeg ved det ikke, mand. Jeg ved det ikke. Anton. Skal vi Er det ikke dig, der hedder Anton? Anton. Nej. Hvad er du så? Tæt på. Online hedder Alexander. Alexander, man. 100 p. Vi skal være venner på Steam, man. 100, man. Vi kommer til at rulle dem alle sammen. 100 på. Jeg tager 100 på 100. Ja, 100 kommer, du kommer, mand. Ramris, hvor bor du? Jeg bor i Ikast, mand. Det er det sgu da ikke sådan. Jeg tror bare, du kommer fra Hasten, fordi Hasten din hånd. Så. Lille, hvorfor skulle du spørge, hvor vi bor? Det er sådan, det går, ja. Jo, Lille. Hvad hedder du? Wallah. Hvad rager det dig, min ven? Kom ind. Wallah. Jeg bor i Sindssygt, mand. Mig? Jo, men vi har besøg. Jeg er lost, min ven. Hold hoppet. Jeg er lost vild. Wallah. Wallah. Går I, drenge, går I ikke i 7. Jeg går i 7. Jeg skal til i 7. Nej, du er i Wallah, Biller, han sidder og hiver sin banan, mand. Har du slet ikke så Blå, hold din kæft i plastikpakker. Hvad, mand? Din sædcontainer. Så er du bare en metalpakker. Bitch. For helvede da! Det må du ikke undskylde, jeg gør det ikke igen. Ja, det er en god med dig, du. Ja, okay, 100 p, du kommer til Ikast, men vi rører noget vandpipe. Ja, dreng, nu skal vi se, hvordan man laver et headshot. Okay. Hold din kæft, dig. Fucking snak for meget. Jeg prøver at slå ham. Kom ind, Okay, blå. Jeg udfordrer dig til noget. Hvad? Lad være med at snakke i 5 minutter. Hallo, han bundfrækker. Han er altid dårlig til os. Fuck. Spisekikker. 2. Spisekikker. Okay. Godt det der. Tak, mand. Den sidste jeg set til med, den kommer dårligt. Jeg er bange. Han skal ikke. Han er too hot. Jeg er bare ikke nede. Window. Og man kan komme nu skyndet for helvede da! Diffusen er hul. Diffusing bliver. Tag det! Han diffuser for helvede! Nej! Nej, bare kick ham op. Yes, man! It was in this moment, Mullen knew. He fucked up. Molles mor kom nok ind på værelset selv. Wallah, hold din kæft. Wallah, du spørger hvad min navn er. Okay, kom. Min navn er Tristan. Men du så spontan der. Jo, man. Lilla, giv mig lige din MVP, bror. Tag dig sammen. Du har nok også... Blå. 1, 2, 3. Hvad? De der reflekser, de har på det andet hold. 100, mand.
Bor du på Amager? Eller? Du dum, hvis jeg ikke gør, jeg bor i København. Skal du høre om Det er meget. For helvede. Kom nu, I kan godt gøre det. så skal vi klart. Jeg kom så, mand. Hvad for noget klods? Du dør lige om lidt. Hvis mig og gul, vi kan gøre det alene, B mod 3, så kan I også gøre det, mand. Hold lige kæft, mand. Men det er kun Trille, der er ring på det her hold, mand. Altså, nu må vi jo bare tage og slappe lidt af, ikke? Okay, Hør, kom så, vi croucher af, mand. Hallo? Fat lidt, mand. Mand. never look down, eller sådan Crowd noget. rush, kom så. Crowd rush. Hvad er det, Fuck, du men hedder? fuck er dit eneste her. Never look down. Jeg så ikke helt, hvad du hedder, så prøver jeg En bare. lang. Jeg skal komme med Never look behind you. Ja. Der er en. Hold nu det! Om den her kapper, den her video, den skal ud på YouTube, den her. Det skal det sætte den ene kapper. Nej, but han kommer op. Han hopper. Sygt eagle skills, mand. CT. En nedunder, mand. Kom lige lidt. Altså, Ved du, hvad jeg skulle gøre? Jeg bliver bundet på begge sider. du ved godt, det var Det første du skal gøre er at købe et nyt headset. Ja, hvis du har set hans move, så vil du så nok sige, at nu skal være vigtigst. Har du set min penge, mand? ham der, gul, kom her, gul, kom her. Okay, I'm here. Den her, hallo. Den her digel her, den giver held. Den her, er du klar? Det er dragon. Det er lige en til gang. Den giver held, den her digel her. Det er dragon. Og den skal spilles med stolthed. Okay, det var du ikke så god til. Okay, det var ikke så heller så god til. Ja, godmorgen, mand, med det piner ind i der. De har det der fucking langsomme reflekser, mand. De står på over 3 sekunder. La. Nu er det nu. Er I klar? Alle sammen. Orange, push. Du dør. 3, 2, 1. En nede i pit. Tag din P90 frem, mand. Sgu da ikke flere skud, fucking plastic power. Bad boy. Okay, hvad du skal købe dig, det er vist et par nye øjne. Nye øjne. Eller briller. Eller en ny skærm. Med bedre grafik i. Jeg er altid, jeg sværger, I har røget et eller andet, mand. Jeg går i sjov. Ja, ikke mig, mand. Hvad satan, der er god, du lever du. Fuck, I købte dig nogle nye øjne, men hvad fuck er det, du laver? Du kan digge boldt rundt. Hvad satan, der er god, du. Hvad sker der for dig, du, i dag? Ved du hvad, du skal købe dig? Du skal købe dig en ny computer. Det skal jeg i hvert fald. Ja, det skal jeg nok i hvert fald mere. Jo, jeg var fucking så. Løb for helvede! Alle kommer langt, mand. Jeg tror sikkert, der står midt. Blå, gå lang og pik. 3. Oh my god. Fik en. Jeg døde. Det var ærgerligt. Det var bare ærgerligt. Der er sådan 3 midt. Fuck it. Oh my god, man. Der er en, kommer lang. En kommer lang med bomben med en Tech 9. Nice, cool, man. Det er jo sgu da fucking nemt. De Jamen. kigger lige. De går direkte ind i mit cursor. Nice, man. Okay, må det... Hvad? Kapper. Jeg tror, hvis lige du vandt i lotto-grønnen. Ja, det er fordi, han vinder altid i lotto, mand. Så køber hans far, han altid en ny computer, mand. Det er 100. Mig? Nej. Så er der.
Knife, Zeus, Dulis, MVP. Hold din kæft, mand. Tror du ikke, de er ligeglade? Gå ned, gå ned. Damn. Endelig en, der kender sandheden, altså. Du sagde mig ikke. Okay, alle sammen kommer B, alle sammen kommer B. Jeg kommer også. Gul, hvad laver du? Jeg vidste ikke, hvem han var. Ej, for helvede, Gul. Det er jo guys, eller hvad så? Du skal ikke skyde dine teammates. Jamen, jeg vidste ikke, hvem det var. Jeg troede, det var vores modstander. Vent på mig, Grøn. Jeg er for bange. Alene, lad nu være ikke gå. Lille klovn. Hold din kæft, mand. Nå, så sætter jeg mig bare her. Ved du hvad? Jeg er så træt af jer og jeres fucking politik og pis, mand. I kan kraftedeme til at købe jer for briller. Og noget slik til mig. Hvad bliver det af de der øjne? Nå ja, dem har du ikke brug for længere. Okay. Jeg prøver altså... Ja, okay. Ja, okay. Men hvad du kunne købe til mig var nogle kills, hvis altså... Du Ja, for satan. Altså, ved I, hvordan man får stattrack kills på sin kniv? Altså, ja. Shrunken er ikke nogen. Du dræber en af dine teammates. Altså, Lilla, jeg synes, du er i guld nummer 2, og du lægger den aller nederste, den anden nederste. Og ham der, Det er fordi, han er boost. hun er på boostet, mand. En skid er boostet. Booster, nej, jeg er en idiot. Er det din mor, der er boostet dig? En var Nej, jeg blev plus boostet til GN1. Jeg vidste ikke, at han ville booste mig, og så har jeg ranket op til GN2 her i dag. Og jeg har været GN2, så ranket jeg ned, så ranket jeg op igen. boostet nu. Og nu lægger jeg så som en gris med 4 fps, så det er sådan lidt om et grafikkort og sådan, så mit lyd, jeg kan ikke... Ja, kamera, jeg skal lige... Mit lydkort en gang imellem, fordi det er så slemt. Det er bare... Hvad fanden laver du? Ham, der står derude siden der... Grøn, Men mand. jeg ved det ikke, du ved, men jeg har røget et eller andet. Ja, 100. Kartal. Ja, kom nu videre, mand. Så lav ninja, nu lav ninja for helvede. Skyd ham nu. Hold kæft. Shoot that. Du har et eller andet røget noget. Jo, Abdullah. Er you blind? Men har du røget noget, mand? Du kan bare skudt ham. Vi kan vundet den her rundt, mand. Dragen ris. Ikke en skid af vil, mand. Nej, okay, undskyld. Det var ved med plastikpakker, var det ikke klogt? Fucking spermcontainer, mand. Ja, det kan alle mænd lige, mand. Nej, det kan jeg. Nå. Er du så gay, eller hvad? Okay, nu er jeg kraft. Nu gider jeg ikke mere. Jeg gider fucking ikke mere. Der ligger noget AVP på mit PCB noget så chat, men fuck jer. Rust mig. Du dør. En short, mand. Short. Du ved godt, det er te. Ja. Sindssygt, man. Han giver VP til mig. Tak. Ja, så tag den du. Og så ryg lidt noget bagefter. Fuck ham deroppe i T-spawn, mand. Du er rigtig sådan jøde, sådan, så tag den du. Jeg lægger ikke nu, så nu har jeg chance. Okay, en med tunnels. P90. Fucking window, man kan lige ind for gulen. Du dør nu. No scope. Det er jeg. Fucking safe, man, for der er andre, der kan finde ud af at lave no scope. Hør det her, skat. Du ved godt, at du er bedre end mig. Der behøver du ikke sige noget til. Er det svært at lave en no scope, når han står lige foran dig? Jeg har jo ikke kunne lave en no scope, hvis det var fra middag til CT, hvis det var det. Nogen der har en P9, det er som off. Ja, jeg vil gerne. Jeg har souvenir med Swag. Hvad fanden er du hen? Okay. Jeg må ikke tage min silver. Det er fordi, det var dengang, jeg var silver, jeg havde den her. Jeg skal altså skaffe en gold over. Altså, du ved godt, du er stadig silver, ikke? Nummer 2. Men du ligger i et bord. Sjovt. Så hvad ham der... Christian er... Guld nummer 2. Hvor en lang. Hej, det er. Du spiller som en unranked, sorry to say, en dag. Ja, det tænker jeg. Kom nu bare hold short, Fordi jeg er en dårlig med. Short med dem. Ikke skid.
Du respekter din kniv alt for meget. Sorry to say. Jeg ved det. Det er fordi jeg keder mig. Når jeg venter, mand. Hvad fuck skal jeg ellers lave, mand? Bare stå sådan og kigge, mand. Hiv din banan, mand. Oh my god, man. Du kan også tage min Max Wayne. En human sound. Shut the fuck up. Den er. Let you kick. Han er lige under dig. Come on, CC, come on. Come on. Han er under dig. You know you're gonna die, please. Kom nu ned og vær crime rider, mand. Hallo, du ved godt. Okay, vi vil se jump Reactions from Yes. Jamen det var da næsten jumpshot. Grøn, mand, du dropper mig lige den ekko der. Fuck af med dig, mand. Nå, ikke skyd, mand. Jeg giver dig en P90, mand. Nø. Nå, plastikpakker, mand. Fucking sæd container i en pose, mand. En eller anden går længe langt. Nå, fuck dig. Hun sagde den samme ting i går. Hehe. En lang. Kun én, mand. Så fucking gik fra Mr. 1. Jeg har bomben. Tillykke. Kom, vi går til bomben, mand. Der er vist mere end en. Jeg har lov. Jeg bare hiver bananen, mand. Lad så med at komme hen til bomben, smarte. Der er nok en med. Ja, 100, mand. Nå, jeg er Han er lang, grøn. Du er godt nok god til at holde position, må jeg sige. Jamen, jeg skal lige pludselig gå ind til pumpen. Ja, det skulle Der det kommer have. en position. Selvfølgelig skal du gøre det. Okay. Hvad synes jeg om mit backup script? Det er fint. Det er ikke særlig godt. Det er bedre end dit. Hvad er det for et lortestrip, du har downloadet? Jeg håber ikke, du får væk, fordi hvis du får væk, så er det sat med noget lort, du har fået væk på. Ja. Mit det var værre at få væk på, for det var no reason. Og for helvede da! Orange, gå langt. Støj. Flyt dig. Gul, flyt dig. Hallo. Gå like your brother. Og når jeg lige skyder ham her, så skal jeg nok gå. Der er nogen vægge. Det kan være svært, mand. De står og kigger i 3 sekunder, mand. Nå, fuck, undskyld. Hvor fucking pik. Hvis du har brug for fjerde, så bare pik. Du går ned til sammen 60 sekunder bagved. Fuck ja, man. Orange, giv mig lige AVP'en. Nej, for fuck. Vi ved, jeg er den bedste med AVP her. Okay, men så skal Øv. du komme mig en... Øv. Sagde du. Tak for ekkoen. Giv mig AVP. Ingen skid. Det er min AVP. Giv mig AVP'en, for fanden, det er min. Jeg tager den. Altså, er du dansker, eller er du blevet født med en Slap af, jeg er ikke dansker, mand. Jeg er kartoffel, du ved. Nå, er du en kartoffel? Nå, ja. Jeg er 100p. Stop bag døren. Slap af, Molly, eller hvad? skyd ham nu bare. Man skal ikke skyde på sin mor, på grund af, man er dårlig. Er ikke rigtig blå. Yes, 100, mand. Hvad hedder Han du er så egentlig? skyld. Jeg hedder Mikkel. En lang, mand. Du ligner også en Mikkel, hvis jeg er ærlig. Ja, 100 p, mand. Du lyder som en Mikkel. Yeah. Kæft, mand. Hvem har sagt, du må sige noget? Det var din mor, faktisk. Fuck i det. Rip, jeg så ham en gang, han er pit. Den lille kartoffel. Lige der en summer crouch. Damn. Fucking stå til det der quickscope, man. Easy. Bare lad tiden nu, de skal nok komme. Ja, man må ikke team damage vel, mand. For helvede. Fucking kig nu, scope, okay?
100. Kig, no scope. No scope only. Jeg sutter. Fuck, det er så godt. Hvis ikke kræver mig, så er det bare dårligt. Jeg lader lige ham gå først. Kappe. Sig lige, hvor han er så. Han er inde i A. Nej, inde i B. Odderløs, jeg går med champagne. Du saver op, jeg gider ikke. Ja. Den er over med dårlig. Giv mig det. Tag så. Ja. Fucking kick ham. Han er racist. Styr dig. Lad være med racist, mand! Bare fordi det er en anden farve, mand. Hold nu kæft, vi sagde, det var dig. Ja. Fucking pergunge. Racist, mand. Okay, det var faktisk lidt racistisk, det der. Orange chokolade. Også dig, blå. Hvem har sagt, I du got er Okay. this with my auto snipe. Det ved også godt, du nu. Yes, sir. Hallo, det er bare fordi, jeg faktisk rigtig købte den her account, det går. Og ja, det er sådan, jeg var i Silver 1. Det tror jeg på. Sådan, og der er en lang. Lad nu bare være med sauce. Lad nu bare lad være med at tage sådan mongolagtig. Død. Lad nu være med at spille mongol. Den er fucking på det til fyrs bomben nu, mand. Den er fucking dum. Jeg er defuse-skyt. Hallo? Nå? Like you. Åh, Blå, drop lige mig. ja. Heavy, man. Ordentlig syg. Wallah, tak. Wallah, syg. Wallah, jeg er ikke laver sjov, mand. Ja, okay. Min lille brøk, han slår citronen i væggen 3 gange nu. Ja, ordentlig syg. Gå lige langt orange, mand. Ja, du har kun 10 kills, mand. Der er bare skue ret i kæft, mand. Ret i kæft. Det er sådan professionelt. Flash på B. Okay. Stå med døren! Fucking wrecked. Jeg skal til at kigge sådan nogle silver spots. Orange, jeg laver no-scope for din skyld, eller? Det er mig, der er orange, din idiot. Ret i kæft, det er også det, jeg mente. Jo, men jeg talte til Tror du ikke, Molle. jeg ved det? Skud. Jo, Jeg talte til dig. bag døren. Kom så! Ej, nice try. Ui, fuck, det var close. Kom vi knife ham. Knife, man. Ret i kæft, jeg laver nu. Fucking no-scope. Næste Kan du se runde gul? køber jeg kakao. Er det svært at lave no-scope? Ja, det er. Ja. Jammer. Det er på grund af, at du har sådan en grim kniv, at du kan. Jammer. Nå, den er flottere end din. Ja, den er. Jeg har bare standardkniven, den er 300 gange før end din klamme butterfly. Hvorfor skal man ændre på den? Det forstår jeg ikke. 3. Jeg vil skyde, men du stod bare en. Sorry. Dumt, der var våbenfløj. Oh my god, de fucking kæmpe, hvorfor er der ikke nogen B med mig, I er så dumme? Må det jeg der stadig. Han er lige gået igen. Det var det, jeg sagde. Det var også det, jeg sagde, han er lige gået igen. Nu er ikke noget skyld, jeg gør det ikke igen. Gå nu ind, kom nu. Randeris, eller Randeris, eller hvad fanden. Jeg skal ikke gå ind den samme vej som ham, det er så lidt dumt.
Oh my god, man! Fuck Kom dum. igen. Du kan godt lige give call, hvor den var. Det sagde jeg også, jeg sagde Karl. Vi sagde klar 2, men... Okay. Hey, weed, dropper du ikke lige noget weed? Weed, dropper du ikke lige noget weed? Tusind tak. Jeg tror, Jeg har en forest lige. jeg står bag bilen med ild. Lad os se, hvad det kan ske. Er der nogen, der Hey, er top over? of mid skal 22 med en UMP 45. Skød ham nu bare. Damn, grøn, damn. Du så ham ikke? Tak, tak. Jeg går short, jeg går short. Ej, Grøn, jeg kommer, grøn, jeg kommer. Du spiller bare lige lidt som silhouette. Hvor lang? Ingen pit short. Hvad hedder det? Prøv lige at spille lidt mere som silhouette grøn. Hvad for noget, jeg lægger, så er det kæft. Og first time du lægger. Ja, tak. Mit FPS ligger på... Hvad sker der med dig, gul? Hold op, Men det prøv er at se. læk, var. Fordi han lå på 9. Se mit ping. Okay, den er det. Kom nu, gå ned. Sådan, står den. Og så begynder vi. Hvad sker der med dig, gul, da? Jesper. Yo, Jesper, det er et fucking sindssygt navn. Eller ikke sjovt. Der er nogen fra B. Short. Okay, der kommer nogen tunnel ned. Jamen, det hedder det. Nu skub lille. Bliver Skyd ham. jeg lavede bare en lille grøn, ja. Fuck, sindssygt det. Nice, G. Jeg er grøn, Hua. Lad nu være med at skyde hinanden, mand. Det er weed, man. Weed, jeg har noget til dig, mand. Hvad? Nogen, der kan droppe mig en EGU. Hey. Lille, nej, gul. Avi. Simpelt. Hvad fuck er AB, man skal sgu have en EGU, drenge? Fire. Så er de ved. Der er sgu nok en lang, skal du nok sætte. Oh my god, derinde står deroppe. Jamen, de er B. Til. Tænker jeg også. Grøn flyt. Hvorfor skal jeg flytte mig? Når der lige vil dør. Okay, det gør også. Kom nu, 3. Ja, det var på tide. GG. Jeg ranker op. Der er odds, Jeg skal nu have det spise, men vi kan godt tage en til. Jeg ranker op, guys. Skal løbe, mand. Vi tager en til, okay? Ja, hun. Fuck, jeg fik en shadow. Only en færd. Jeg sender en vådnemodning. Grøn, jeg sender en vådnemodning. Easy gen 3. Hvorfor ham? Løber en senere. Ja, okay. Ordentlig syg. To sek.
en video.